God aften. Tyfonen Hagupit var den mest intense tropiske tyfon i 2014. På lige fod med tyfonen Wangfang i betingelserne af maksimale vind. Hagupit ramte især Filippinerne i starten af december, når den var gradvist svag, hvor den dræbte 18 mennesker og lavede skader for 712.032.600 kroner. Forbigangen for at lave landgang tyfonen Hagupit var betragtet som den største fare mod Filippinerne i 2014. Heldigvis var skaderne delvis mindre, end hvad tyfonen Haiyan gjorde sidste år. Over til Camilla. Tusind tak til Frederik. Her står jeg med vejrekspert Jens Vind. Og kunne du tænke dig at fortælle os lidt om, hvorfor det er Filippinerne, de rammer så ofte af de her tyfoner? Jo, men det skal jeg da fortælle dig. Men det sker, fordi at der er et højtryk heroppe i Nordamerika og ved Alaska, og der er et lavtryk hernede omkring Indien og Kina og Filippinerne og det nede ved ekvator. Og så sker der det, at de her trade winds, som de hedder på godt gammelt amerikansk, eller handelsvindene, de bevæger sig stille og roligt ned mod ekvatorvindene. På vejen derned, der er her i midten af Stillehavet, der er der en vandtemperatur på omkring 26-27 grader, og det betyder, at der er en del vandfordampning. Og det er en af de tre faktorer sammen med højtrykket og lavtrykket ned omkring ekvator, som spiller ind i en stor vekselenergi, som skaber tyfoner. Og det bevæger sig stille og roligt ned mod Filippinerne, og på grund af, at Filippinerne har utrolig dårlig infrastruktur, og at det er en øgruppe, så svækkes, det skyldes, infrastrukturen har ikke noget med det at gøre, men det at det er en øgruppe, det gør, at tyfonen svækkes meget langsommere, og den kan bevæge sig faktisk over hele Filippinerne, og derfor giver det et meget større skade, og delvis også fordi, at de har en utrolig dårlig infrastruktur. Ja. Så hvorfor er det, at de rammer som vinter? Nu har de jo haft to inden for et år. Det har jo noget at gøre med, at der skal være et højtryk og et lavtryk, og det er der kun på vinterhalvåret, eller i vinterhalvåret. Tak for det, Jens Vind. Tusind tak til Camilla og Jens Vind. Og nu til vores korrespondent, som har fundet en dansker i Filippinerne, som har oplevet tyfonen ved første hånd. Tak til Frederik. Har jeg så fundet en dansker nede i Filippinerne? Hvordan oplever du tyfonen? Der er satan i med meget vand, og der er satan i med meget vind. Det er det værste, jeg nogensinde har set. Ej, jeg giver ikke det her. Ja, tak for det. Tilbage til studiet. Og tak til vores korrespondent. Og det var så det, vi havde for i aften. Og gode ven fremover.